Der er noget, jeg... Du ved den historie, du fortalte mig i går? Ja. Ja, jeg har også en historie at fortælle dig. Har du? Hvad handler den om? Den handler på en måde om et menneske, og på en måde om et bjørn. Men mest om et uhyre. Et uhyre, der gjorde noget så galt. Det er svært at se de hårde, men der er intet, der kan ændre på de ting, jeg gjorde. Hvis jeg kunne, gjorde jeg alting om. Jeg offrede gerne alt, men jeg søger mod en sti, som nu er skjult. Koda, jeg gjorde noget meget forkert. Lillebror, jeg svigtede dig. Jeg kan ikke lide den historie. Du stolede blindt på det, jeg sagde, og jeg svigtede dig. Din mor kommer ikke. Jeg skjulte mange ting for dig, for sandheden er hård. Jo. Men jeg beder til et underværk ved hele dine sår. Der er ingen vej fra mørkets land. Alt håb er ude. Og jeg bliver aldrig fri. Der er ingen sti og ingen vej. Nu er alt forbi for mig. Koda! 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 Koda, jeg ville ønske, at jeg... Hvis der bare var en måde, jeg kunne... Jeg vil give hvad som helst, hvis jeg bare kunne